Han ligger jo sindssygt godt. Lars er han Danmarks stærkeste mand, og nu er han også på vej mod VM. Det tager jeg en snak med ham om senere, så får jeg også besøg af to sjove mænd, som er deltagere i vores program. Nordjyllands sjoveste. Oh, nej. Det er dig, Blachmann. Kan du se den 19. februar? Jamen, jeg ser det for mig. Det er den der idé, der er rigtig god på papiret, ikke? Og lige pludselig ligger man i fosterstilling og havner i natholdet. Jeg kan sige, at hvis det havde været mig, der havde lavet den her intro, så havde den vejet 35 minutter. Det kan jeg lige så godt sige. Så er det hele programmet. Hvor stærk er du så nu, hva? Hvor stærk er du nu? Lars er, han er Danmarks stærkeste mand, og nu er han også på vej. På mandag, husk, at du skal op til salto.